Vi bliver jo alle sammen gamle engang. Men før vi bliver så gamle, at vi ikke kan tage os af os selv længere, så er der også en tid. Her kunne jeg godt tænke mig, at der bliver sat fokus på seniorordninger, så man kan bevare det grå guld på arbejdsmarkedet, men samtidig også få lov til at holde lidt mere fri på et arbejde, end man er vant til. Det kunne være forskellige flexordninger. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at vi alle sammen går i en dialog og får sat fokus på seniorordninger. For det tror jeg, vi på arbejdsmarkedet og også som ældre har stor brug for. For vi har alle sammen brug for hinanden. Men når vi så bliver så gamle, at vi ikke kan tage os af sig selv længere, jamen så skal der også være nogen til at tage sig af os. For mig, der handler ældrepleje om andet end ældrechecks og minutrytteri. For mig, der handler det om, at den enkelte plejer har midlerne og overskud til at tage sig af den enkelte ældre. Jeg ønsker, at der skal langt mere kvalitet i ældreplejen, og at vi i højere grad alle får en anerkendt alderdom.